Det man også kan sige om DNA stabilitet som helhed er, at DNA er siger, et meget stabilt molekyle i forhold til vores levetid, i forhold til de fleste levende organismers levetid. Men sådan, kemisk termodynamisk er det et ustabilt molekyle, lidt på samme måde som, som diamant er det. Diamant, skal man sige, var for evigt, og det er udtryk fra James Bond, tror jeg, den kommer fra i hvert fald. Men det gør de ikke, fordi det er faktisk en ustabil kemisk struktur, som ved det tryk, der er på jordoverfladen, henfalder og går i stykker over tiden. Det går bare meget langsomt i stykker. Så men giv det en million år, og så skal den der element nok begynde at forgå. Der går ikke helt, det går noget hurtigere med DNA, men det er lidt en tilsvarende situation. Det er relativt stabilt, eller det er langsomt noget på bunden, men hvis det får lov til at passe sig selv i øvrigt, så er der mange år før, at det forsvinder.